Hej, det var faktisk rigtig hyggeligt, at du lige havde lyst til at kigge forbi min video. Og det er jeg selvfølgelig også rigtig glad for, fordi at når både kanallink og kanalnavn og logo på videoen passer sammen, så ved man, at man har ramt den rigtige kanal. Ellers så skal man lige prøve at tænke sig lidt om. Men i dag der vil jeg faktisk bare gerne fortælle dig om, at jeg er begyndt at spille Forza 3 igen. Fordi det startede faktisk allerede her i går aftes, da jeg, ja faktisk sen aften, faktisk omkring 11-tiden, tænkte jeg på, at jeg tror sgu bare, jeg opretter min nye Xbox Live, halløj, fordi det er jo en smule billigere, end det er, at man skulle betale de der ca. 90 kroner for et downerskift. Det synes jeg på en måde er nok fair nok, men det synes jeg bare, det er lidt dyrt at betale 90 kroner for, hvad der svarer til i Microsoft Points, så for at stå tilbage med 100 Microsoft Points bagefter, det synes jeg, det er... eller 200 Microsoft Points bagefter. Men så var jeg tænkt på, jamen, så tager jeg sgu bare og opretter den. Og så da det var gjort og alt det der, så gik jeg jo så i gang med Forza 4, og jeg synes det faktisk, det var ganske udmærket. Og jeg havde ikke rigtig pillet ved nogen indstillinger eller sådan noget der, så jeg tænkte på, jamen jeg har jo ikke rigtig mere, jeg skal bevise. Men så var det, jeg tænkte på, jamen så kunne jeg da også prøve at starte forfra i Forza 3. Og det begyndte jeg så på nu her til morges. Og det er jeg så ganske godt tilfreds med, der, jo, der har jeg selvfølgelig pillet mange tingene fra, for jeg synes ligesom, det er en smule nemmere i Forza 3, end det synes jeg, det er i Forza 4. Men det er jo så, men altså det er jo sådan set igen af, hvad jeg synes, fordi altså okay, nu kan man jo så sige, Forza 3 kender jeg jo, da jeg var gennemført den en del gange, og nu skal jeg så til at gennemføre den igen. Men jeg ved, et spil, jeg aldrig nogensinde kommer til at købe igen, det er Dirt 2. Fordi hver gang jeg gennemfører det spil, så kan jeg ikke komme i gang med noget andet spil. Så det er heldigvis også blevet smidt ud i det spil. Og det er også derfor, jeg hele tiden siger, at Dirt 2, det er simpelthen min forbandelse, skorstreg, min nemesis. Fordi hver gang jeg gennemfører det, fordi det er et pissehyggeligt spil. Altså alle, der prøver det, vil jo helt sikkert nok sige det samme som mig. Man skal ikke spille ret mange omgangen på en bane, før man finder ud af, at det her, det er fandme rest med hyggeligt og velgennemført spil. Det ser nok også derfor, at det stadigvæk er i perioder, der er nogen, der stadigvæk spiller det online, når man ser på, hvor gammelt spillet er. Og der er jo ikke så mange spil igen, der synes ikke kan bryste sig af, men der kan Codemasters i hvert fald være stolte af deres Dirt 2, at de så får gået op i træerne, og så har de så taget det bedste for toren, og alt lortet fra træerne, og smidt over i noget af det her Dirt Showdown. Og så folk er vilde med det. Man har lidt svært ved at forstå det, men det er jo så bare min mening. Jeg vil i hvert fald bare gerne ønske, at de to den hyggelige stemning og alt det, der var godt ved tåren, lagde sammen til som de havde Dirt 3, og så de lavede den 4 uden Jim Carner, hvor de kun lavede en, hvor der kun var rally. For eksempel, de lavede en ny version af Dirt 1, nu hvor alle selskaber jo selvfølgelig er så vilde med at lave nye udgivelser af deres gode gamle spil, hvilket de jo som regel altid fejler fælt. Men jeg tror i hvert fald, at Codemasters, de vil nemt kunne gøre det, sådan så de eventuelt kunne have samme styring og samme feel som Dirt 2, men så det kun var rally, som det var i Dirt 1, da den har den der lidt mere responsive styring, med hvor man kun lige skal tænke på at dreje, men så drejer bilen helt vildt. Man kan godt vende sig lidt til det. Og det tager selvfølgelig lige en uges tid, når man spiller noget meget, så vender man sig til det. Men det vil jeg i hvert fald gerne have, Codemasters, de rent faktisk gjorde, at de lavede en, hvor det kun var rally, og det ikke var det der showboat-paste, hvor det kun var rally. Fordi at det kunne man i hvert fald godt savne i hvert fald. Altså, Dirt 1 har jeg stadigvæk gemt, og den skal jeg så også have, fordi den har jeg gennemført både på Xbox og PlayStation, nu vil jeg gerne have den gennemført på PC. Men ellers så er det ikke så meget at fortælle i dag. Enten jeg så bare lige skal gå i gang med Forza 3, hvor jeg så lige skal have spillet den hele del, da det jo selvfølgelig giver en fordel, når man så starter forfra på Forza 4, hvor man så kan overføre nogle biler og sådan lidt af hvert. Og så kan man jo egentlig også godt få en unicorn car også, så det er også rimelig cool nok. Så, men jeg ved ikke helt lige præcis, hvordan det fungerer, hvis man ikke er VIP eller det, men det finder jeg ret hurtigt ud af. Men ellers så vil jeg i hvert fald sige rigtig mange tak, fordi du har valgt at kigge med og på gensyn i næste video. Hej!